Kære kollega, jeg vil lige starte med kort at give dig en introduktion på, hvordan du kan navigere rundt i e-læringen. Hvis du vil hoppe frem til et emne, kan du klikke her på indeks og vælge det emne, du vil søge op. Kan også vælge at bruge playbaren her i bunden og hoppe til emnerne. Det første brugeren gør, er at logge ind med deres brugernavn og password. For at brugeren kommer godt i gang med det nye selvbetjening erhverv, bliver man budt velkommen af et velkomstmodul. Det tilbyder en introduktion til selvbetjeningsuniverset og funktionerne med en guided tur. Der er 6 step i den guidede tur, og det tager cirka 2 minutter at læse. Velkomstmodul vil blive vist ved første login, og brugeren kan nemt vælge sin nej tak og hellere udforske det nye univers på egen hånd, hvis de ønsker det. Velkomstmodul er cookie-styret, så rydder brugeren browserdata og vises godt i gang på ny. I det nye selvbetjeningsunivers er de vigtigste funktioner samlet på 4 centrale hovedsider. Mest brugte funktioner er nu kun 2 eller 3 klik væk, når brugeren står på forsiden. Det er slut med mange sider, faneblad og menupunkter. I det nye univers er siderne forsiden, en medarbejderside, kontonummer eller kundenummersiden og virksomhedssiden. Alle siderne er tilgængelige direkte fra forsiden eller gennem søgefeltet. Brugerne behøver ikke at åbne venstremenuen for at komme ind til siderne. Det nye selvbetjeningserhverv er bygget op omkring opgaven, som skal løses. Skal en medarbejder for eksempel have skiftet sit SIM-kort, så søges medarbejderen blot frem via søgefeltet. Klikker på den medarbejder, vi skal have frem, og kommer vi frem på medarbejdersiden. Og her er der en funktion, der hedder Skift SIM-kort. Nemt og enkelt. Eller har man brug for en fakturakopi, kan man hurtigt søge sit kontonummer frem. Klikke på sit kontonummer. Og komme ned til sin faktura. Og så vælge den, du gerne vil se en kopi af. Alt styret ude fra søgefeltet. På forsiden bliver brugeren mødt af de seneste besøgte kunde- eller kontonummer, og herved har brugeren en nem og hurtig genvej til at arbejde videre med de sidst anvendte kunde- eller kontonummer. Lige meget hvor man er henne i selvbetjeningen, vil der altid være adgang til topbaren. I topbaren vil der være adgang til menu. Der vil være adgang til søgefeltet, hvor der kan søges på navn, mobil, fastnetnummer. Der bliver søgt på tværs af backend-systemerne Columbus og Naps. Der vil være adgang til FAQ'en. Under FAQ'en var der også her, at kunden kunne tage rundvisningen en gang til. FAQ'en er indrettet sådan, at den tilpasser den side, man er på, så der kan godt være forskellige emner, alt efter her, hvor man er på. Oppe i topbaren er også rapportmenuen, hvor man kan hente de rapporter, der er blevet bestilt. Og sidst men ikke mindst, så er der driftinformationsfeltet. Venstremenuen giver direkte adgang til overblikssider. Overblikssider er forsiden, kontooversigt, produktsider, produktstyring og indstillinger. De øverste menupunkter er altid faste, som forsiden, kontooversigt, rapportindbakken, min profil og eventuelt send sms, hvis brugeren har angivet et TDC-mobilnummer i administrationsmodulet. Herefter følger menupunkter, som varierer alt efter hvilke produkter og services brugerne har adgang til via administrationsmodulet. Produktstyring, f.eks. Scale, One, Mobilflex Connect, personlige numre med flere, eller fast internet, online fejlmelding, og til sidst sprogvælgeren, hvor der kan skiftes fra dansk til engelsk og omvendt. For at finde frem til medarbejdersiden er en af de nemmeste måder at søge efter medarbejderens navn eller mobilnummer. Vælge den medarbejder, der skal redigeres på eller søges oplysning om. I toppen af medarbejdersiden er der de mest anvendte funktioner. Det kan være spærre nummer, opsige abonnement, skifte ejer og skifte kundenummer. Man kan også redigere på navnet, hvis du har brug for det, ved at klikke på blyanten.
og gemme. Hvis nummeret skal spærres, f.eks. i forbindelse med tyveri, så klikker du her på spær nummer. Skriver en valgfri kode, som skal oplyses, hvis kunden ringer ind og skal have ophævet spærringen, eller skal de selv ophæve den, og vil så klikke på spær nummer. En anden ofte brugt funktion er at opsige abonnement. Du bliver så mødt, hvornår abonnementet skal opsiges. Vælger en dato, og vælger en årsag, hvorfor det skal opsiges. Det kan fx være, fordi medarbejderen fratræder. Og klik på opsige abonnement. Når nu medarbejderen opsiger sit abonnement, kan det være, at det skal overdrages til medarbejderen selv. Man vælger nu her at klikke på skift ejer. Og så kommer en bestillingsformular frem. Der skal uploades en e-mail med den nye juridiske ejer, og udfylde ellers resten af formularen. Og tryk på send. Hvis kunden nu skifter afdeling, og der er en ny afdeling, der skal betale for abonnementet, så klikker du her på skift kundenummer. Og her vil du så kunne indtaste det nye kundenummer, der skal betale. Under afsnittet forbrug vil du hurtigt kunne danne dig et overblik på, hvad medarbejderen har brugt. Den summerer til op her på tale, på data og sms. Skal man vide lidt mere, klikker du her på vis mere. Vælg den fakturaperiode, det skal være på. Om det for eksempel er noget med opkald til udlandet fra Danmark. Hvis du har brug for en specifikation, kan du klikke her. Du kan afgrænse perioden eller vælge hele fakturaperioden. Du kan også afgrænse, hvad det er, du kan kigge på. Vælger her vise alle. Hvis du har brug for flere linjer, klikker man her. Du kan også vælge at eksportere det hele til Excel. Og få overblikket via Excel i stedet. På medarbejdersiden vælger du også abonnement. Her vil du kunne se, hvilket abonnement medarbejderen har. Hvis du skal redigere til oplysningen, så klikker du her. I det her tilfælde er nummeret udladt, så her vil der ikke nogen ændringer på. Hvis du skal skifte SIM-kortet, så klikker man her. Indtaster det nye SIM-kortnummer og aktiverer. Jeg kan se, hvilken mobiltelefon medarbejderen har. Hvis der skal ændres på de ting, som medarbejderen har adgang til, så køber man her. Her kan I se de forskellige ting, der er på. Du kan købe App Plus. For at komme til konto- eller kontonummersiden, kan du enten vælge at gøre det via forsiden, eller gå op i menu og vælge på kontooversigt. På kontooversigten kan du så vælge, hvilket kunde- eller kontonummer du vil klikke på. Jeg vælger i det her tilfælde denne. Det første, du bliver præsenteret for, er at oprette abonnement. Her kan du vælge, om du vil hen og oprette abonnement eller overtage abonnement. For eksempel et bredbåndsabonnement. Udfyld formularen, hvilket abonnement du vil oprette. På kontonummersiden vil du også blive præsenteret for en graf over det forbrug, der er på kontonummeret. Under dette vil der også være de bevægelser, der har været på kontoen. Hvis du har brug for at se en kopi af fakturen, kan du klikke her på Se faktura. Den vil nu komme som en pdf. Og man tydeligt kan se, hvad der er på fakturen. Hvis den skal betales, så trykker man på Betal nu. Hvis du skal ændre på den mailadresse, eller hvordan regningen bliver tilsendt, klikker man her på Rediger, og vælger så, om det skal være brev eller e-mail. Okay. Brugeren vil også kunne få et hurtigt overblik over de abonnementer, der er på kontonummeret. Klik her på abonnementsoversigt.
I det her tilfælde er der et par enkelte abonnementer på telefoni, bredbånd og tv. Hvis der er mange abonnementer, kan det også eksporteres ud til Excel. Hvis vi har brug for en større rapport, kan du klikke her på rapport. Det kan fx være fakturerede ydelser. Man vælger hvilken faktura der skal rækkes ud på. Vi kan vælge her per nummer. Der kan gå op til 24 timer inden sådan en rapport kommer, og jeg bestiller den her. Man vil kunne se heroppe på, når rapporten er klar. Rapporten vil være tilgængelig 7 dage efter den er blevet bestilt. Hvis brugeren hurtigt skal se en oversigt over alle de ordrer, der er i gang, kan man under kontonummersiden klikke her på orderstatus, og så scrolle ned og se de i gang med en ordre. Kan jeg også godt finde de afsluttede ordre. Pakke dem ud. Det sidste felt, der er under kunde- og kontonummersiden, er, hvis der skal redigeres i stamdata på kunde- eller kontonummeret. Så kan man åbne her og klikke på redigere. For at komme til virksomhedssiden, klikker du på menu og kontooversigt. Øverst op her kan man så klikke på virksomheden, og nu kommer du ind på virksomhedssiden. Her vil du nu kunne få et samlet forbrug, ligesom på kontonummer. Her er det bare for hele virksomheden. Igen med et abonnementsoversigt. Og for hele virksomheden. Og sammen med orderstatus, vil det igen summeret op på virksomhedsniveau i stedet for. Hvis det skal rettes i stamdata, er det her. For at komme til scale-menuen, så klikker du først på menu, klikker på det scale-produkt, der er til rådighed. Forsiden i Scale ser lidt anderledes ud end CDC selvbetjeningens erhvervssiden. Der vil også være nogle få punkter, hvor du kan klikke på. Ellers foregår den meste af navigationen her under menu. Der vil være en menu til brugere, til virksomheden, til opsætning. Der vil komme en e-learning, som går mere i dybden med de forskellige emner.